når man skal skifte en Velux-vindue, så er det så dejligt nemt, at Velux de har oplyst, hvad modellen hedder. Så det eneste, man gør, det er, at man åbner vinduet, kigger op i hjørnet her og ser, at der står GGL 308 i det her tilfælde. Havde det her nu været en af de mindre Velux, eller den havde siddet lidt lavere, så er det faktisk ofte, man kan skifte hele her ved bare at afmontere skruerne, mens det sidder i. Det her det er lidt for stort til, at jeg kan nå ud, så derfor så er vi nødt til at tage hele vinduesbladet ud og ned på et arbejdsbord. Der er lige et par clips, der skal trykkes. Sådan der. Så er det lidt tungt, men det kan komme ud. Sådan der. Så er vi klar til udskiftningen. Det første vi skal, det er, at vi skal have skruet inddækningerne af her. Og når vi har skruet dem af, så skal vi bagefter have skruet alu-listerne af her. De sidder alle sammen med en stjerneskruetrækker, en PO2, og det vil jeg starte med. Listerne her, de sidder med butyl, så de kan godt være lidt besværlige at få af. Man skal passe på ikke at få bukket dem. For nemhedens skyld, så benytter jeg lige det gamle glas her som arbejdsbord, mens jeg renser rammen af. Så vi skal have alt det her butyl af for at gøre klar til noget nyt. For lige at få skravet fri, så bruger jeg lige en spartel her til at få renset. For lige at få rengjort det sidste, så tager jeg lige noget husholdningssprit til at rense både rammeprofilet og bundprofilet. Så er vi klar til at komme butylbåndet på. Så jeg tager og starter fra en ende af her. Og heroppe i hjørnet, der skal vi så sikre os, at det går både helt op til hjørnet og så helt ud langs samlingen. Og så skærer man det bare lige rent her. For ikke at komme til at strække butylbåndet, så beholder jeg papiret på, så længe at jeg er ved at montere det. Så når vi skal på tværs op i toppen hop, så er det vigtigt, at de krydser ind over de første. Det er selvfølgelig det samme i den anden side. Sådan. Og så er det bundprofilen. Sådan der. Så er vi klar til at montere det igen. Når jeg skal montere det her, så er det vigtigt at forvente den rigtige side indad. Og på etiketterne, der står der altid, hvad der er inderside eller yderside. Og i det her tilfælde, der er det sådan her med etiketten nedad.
Så er vi klar til at montere. Det gør man i modsat rækkefølge, så jeg starter med bundprofilen. Så mangler vi kun lige inddækningerne her. Så er vi klar til at montere ruden igen. Så. Yes. Der var den ene side. Og det er lidt tungt, men det kommer på plads.